Okay, ja. Tak. Ja, tak. Jeg er på nu. Ja. Hej. Hej, det er Iswak Jabril, og jeg vil gerne rapportere et mord, der er sket på Danmarks farligste gade, Rantzausgade, nummer 321. Vi har så en dødende mand her, som så er blevet overfaldet, og vi er tæt på at finde gerningsmændene, men det har nok noget at gøre med en fra Blågårdspladsen. Så hej, det er Iswak igen. Jeg rapporterer live her fra Rantzausgade, og vi sidder her med en politibetjent, som undersøger den her sag, så vi vil gerne lige stille nogle spørgsmål, detaljer. Så ja, hvad tid var det her skete konkret? Det skete sådan cirka 23:30 i nat. Det var et tragisk uheld, og vi har informeret hans familie. Hvem er offeret? Offeret det er Jamal Mahmoud Hassan. Ja, vi har informeret hans familie, så de er underlagt. Nå, okay. Hvor gammel er denne herre? Det er en ung herre på 1920 år, sådan cirka. Kan du fortælle mig, sådan, hvad der skete? Han var forbipasserende, han gik gående, så pludselig så blev han angrebet af 4-5 stykker. Har I nogle mistanker på, om hvem de må være? Ikke lige PT. Okay. Men tak skal du have. Jeg vender tilbage igen. Der kan I se, hvem offeret i virkeligheden er. Så hvis du lige kan komme ned. Ja, tragisk det er. Det er ikke lidt tragisk. Det er altså... Vi skal nok få fat i ham. Hvad foregår der?